i Polen er med her igen. Det er Erik Gundersen, Hans Nielsen og Bo Petersen, og lad os fastslå ved det samme. Erik Gundersen er storfavorit, og han er bistået af netop Ole Olsen. Nye Ullevi Stadion er 400 meter lang. Det er en fremragende bane. Konditionerne skulle være perfekte i dag. Den var lidt glat og meget tør og hård i går, men den er blevet vandet siden, og alt skulle altså simpelthen være perfekt. Det er sådan, at en speedwaybane må være minimum 285 meter lang, maksimalt 400 meter. Det er altså noget af det længste, vi har her. Og fire omgange skal der køres, altså fire omgange af 400 meter i alt 1600 meter. Glædeligt er det, at her er omkring 8.000 danske tilskuere. Jeg har tallet dels fra Danmarks Motorunion, som jeg ved har solgt over 4.000 billetter, og så er der solgt 4.000 i øvrigt. Altså masser af dansk opbakning til de tre danske kører, der er her på Nye Ullevi i aften. Første heat i aftens spændende VM-finale er et kanonheat. Der er to danskere med, men der er for det første Billy Sanders fra Australien, der er Bo Petersen fra Danmark, og der er her med nummer 3, Hans Nielsen, og den fjerde på banen er det svenske håb, Jan Andersson. Billy Sanders fra Australien vil de få at se med rød hjelmfarve. Der er grund til at lægge mærke til ham. Han har banerekorden her på Nye Ullevi med 71 sekunder rent. Den blev sat den 17. juni sidste år. Altså 1 minut og 11 sekunder for Billy Sanders på disse 1600 meter. Bo Petersen fra Danmark på bane 2. Han har den blå hjelmfarve. Hans Nielsen på bane 3 med hvid hjelmfarve. Og Jan Andersson fra Sverige på bane 4 med den gule hjelmfarve. Og netop nu er kørerne oppe ved starten. Og her er altså Billy Sanders med den røde. 28 år. Det er femte gang, han er med i en VM-finale. Tre gange har han været med her på Ullevi. Bo Petersen med blå hjelmfarve. 26 år fra Fjeldsted og kører for den engelske klub Swindon. Han er altså holdverdensmester i år for bare 14 dage siden. Og vel nok den af danskerne, der har ydet den mest overraskende præstation efter at have været nede i et par sæsoner, er han kommet vældig godt her i denne sæson. Og der mangler de to øvrige kører. Jeg kan se, at helt over på den anden side af stadion står Hans Nielsen. Og netop nu blev han skubbet i gang. Sikkert utrolig meget nervøsitet. Mange hævder jo, at det i første heat tingene afgøres, men ja, jeg ved ikke. Normalt så skal der jo altså i de fem heat scores, der kan scores maksimum point 15, men de fleste gange er verdensmesterskabet blevet afgjort med 14 point. Men lad os nu se. Ole Olsen gjorde det jo, at han vandt sit første verdensmesterskab her. I 1971 der scorede han maksimum point, men i de senere år er det altså blevet vundet, som jeg siger, med 14. Her med den gule hjelmfarve er det Jan Andersson. Han er 29 år, og det er hans femte VM-finale, og naturligvis er svenskerne ellevilde med ham og håber og tror, at han kan gøre det netop i år, hvor han har haft så fremragende en sæson i England i øvrigt. Højscorerne sammen med danskerne Hans Nielsen og Erik Gundersen i den engelske liga. Og så skulle vi være klar til den første start. Altså med rød hjelmfarve Billy Sanders, med blå Bo Petersen, med hvid Hans Nielsen og med gul Jan Andersson. Der kommer Hans Nielsen, og det er vel ikke helt uventet, men det er i hvert fald godt kommet over fra tredje position. Klar føring her til Hans Nielsen, som bliver på andenpladsen. Er det Bo Petersen i øjeblikket, og nu er det Billy Sanders på tredjepladsen, som har knebet sig foran Jan Andersson. Stor skuffelse for svenskerne, hvis Jan Andersson ikke kan følge med her. Men stadigvæk, her har vi altså med hvid hjelmfarve Hans Nielsen, og det ser ud til, hans maskine er virkelig god i dag.
Bo Petersen fortsat på anden plads. Det vil være en ønskestart for danskerne, hvis vi kan få 3 point til Hans Nielsen og 2 point til Bo Petersen allerede her i første start. Det ser virkelig lovende ud. Jeg synes, han tager bid i maskinen i øjeblikket. Og ja, danskerne klart foran og et godt stykke ned. Det er de to øvrige, altså Billy Sanders på tredjepladsen og Jan Andersen sidst. Hans Nielsen, der nu tordner ned af den modsatte langside før målet. Der er til de første 3 point, og det bliver sådan. 3 point til Hans Nielsen, 2 point til Bo Petersen og 1 point bliver det til Billy Sanders. Og helt skuffende 0 point til Jan Andersen. Og her i andet hit, så storfavoritten fra Danmark, Erik Gunnarsen med rød hjelmfarve, de har ham i billedet her. Han kører mod på bane 2, Mitch Scherer fra New Zealand, han har blå hjelmfarve, Sean Moran fra USA på bane 3 med hvid hjelmfarve, og den forsvarende verdensmester, Egon Müller fra Vesttyskland med gul hjelmfarve. Det var jo Egon Müller, som nærmest 2.000 på hele Speedway-eliten, da han blev verdensmester i Norden sidste år, uden egentlig at have et resultat i hele sæsonen, der berettigede ham til det. Ja, så vandt han altså på den specialbyggede bane, kan man sige, i Nordtyskland. Og banen her på Nye Ullevi-stadion skulle netop være en, der passer ham. Men Erik Gundersen altså på bane 1. Her er det Egon Müller, som jeg der nævnte, nærmest kameraet. Og Erik Gundersen længst væk. Nu ville det jo være herligt, om Erik Gunnarsen kunne leve op til favoritværdighed og komme bedst fra start. Og det ser ud til at være Mitch Scherer, der kommer bedst fra starten. Og på anden pladsen er det Erik Gunnarsen, der afviste Egon Müllers angreb. Og nu ser det ud som om den lille dansker, 24-årige Erik Gunnarsen, forsøger at angribe. Måske lidt af en overraskelse her, kan man sige, men okay, det var bestemt ikke nogen dårlig start for Erik Gunnarsen, der hænger vældig godt på. Mitch Scherer fra New Zealand, der er 24 år, ja, de to er gigante, og de kæmper altså her om 3 og 2 point. Den første plads giver 3 point, anden plads 2, og tredje pladsen 1 point. Helt nede bagved er det Egon Müller og Sean Moran, men fortsat Mitch Scherer med Erik Gunnarsen lige i baghjulet. Kan han nå det her på den sidste langside? Han kæmper hårdt, Erik. Han er utrolig godt motiveret til i dag. Spørgsmålet er, om favoritbelastningen er for voldsom, men i hvert fald her 3 point til Mitch Scherer og 2 point til Erik Gunnarsen. 1 point til Sean Moran. Mens vi her venter på dit 5, skal jeg lige gøre stillingen op. I tredje heat vandt Simon Wick, den enlige englænder, i denne finale. Han vandt foran Kelly Moran fra USA og med Kai Niemi fra Finland på tredjepladsen. I fjerde heat gik det sådan, at Lance King fra USA vandt med og fik 3 point foran en tjekoslovakisk overraskelse, Petr Ondrasik, som fik 2 point, og med Jiří Stankel på tredjepladsen, og altså 1 point. Og her er vi så klar til femte heat, og det er med den hvide hjelm Erik Gunnarsen fra Danmark, som ligger på bane 3. Han har til venstre for sig med rød hjelmfarve Jiří Stankel fra Tjekoslovakiet, med blå hjelmfarve Billy Sanders fra Australien, og her Kai Niemi fra Finland. Erik Gunnarsen, som jo altså fik 2 point i sit første heat. De øvrige her har kun fået 1 point. Og det ser ud til, at Erik Gunnarsen kommer bedst fra start. Det skulle han også helst for. Det er nu, han skal samle pointene. Ingen her mener, det er katastrofalt, at han ikke fik 3 point i sit første heat. Men det er i hvert fald nu, det gælder. Og nu ser det ud til at køre for den lille dansker. Kun 162 cm høj er han. 58 kilo.
Og se her, hvor han har fået sin maskine flyvende nu. Det er jo hans tredje VM-finale. Han er blevet nummer 2 og nummer 4 individuelt i 81 og 83. Og her ser det ud til at gå helt flyvende. Det er Billy Sanders fra Australien. Han har på andenpladsen og i øjeblikket forsøger Kai Niemi at komme forbi der, men jeg tror ikke, det lykkes i hvert fald. Er der nu en omgang tilbage for Erik Gunnarsen. Han kørte jo tidligere på Westlake, men har nu en GM-motor. En motor, der er udviklet af en tidligere italiensk kører. Her er 3 point til Erik Gunnarsen på sin Giuseppe Marzotto-maskine. Og dermed altså foreløbig 5 point til Erik Gunnarsen. Kelly Moran fra USA har de her i billedet, og vi er ved at være klar til 6. heat, hvor vi med rød hjelmfarve på bane 1 har Lance King fra USA. Han er her, han har 3 point indtil nu, og altså vældig godt kørende. Og så som sagt Kelly Moran, og så har vi Bo Petersen med den hvide hjelmfarve, og på bane 4 Sean Moran fra USA, der indtil nu har fået 1 point. Bo Petersen er jo ikke uden muligheder. Han har kørt fantastisk godt her på det sidste. Haft en virkelig god international sæson og var jo med på det hold, som for 14 dage siden vandt holdverdensmesterskabet. Men om han kan presse sig helt til tops her i dag, er måske tvivlsomt. Nu har han i hvert fald sit livs chance. Bo Petersen, der jo kører for Fjeldsted og for Swindon i England, er 26 år. Og her Sean Moran, den 22-årige amerikaner, som har vundet Europamesterskabet for kører under 21 år. Det var i 1981. En farlig og god kører. En meget, meget populær rytter er han i øvrigt. Sean Moran, som de altså har aller nederst i billedet her med den gule hjelm. 6. heat. Og om ikke, nej, Bo Petersen på en anden plads i øjeblikket. Det er Lance King, der kom bedst fra start. Lad os se nu her, angribes af Kelly Moran med den blå. Og i øjeblikket tror jeg, at Bo Petersen ligger helt nede på sidste pladsen, også passeret af Sean Moran. Det er Lance King på første pladsen foran Kelly Moran. Og det er med Sean Moran på tredje pladsen, og sidst ligger altså Bo Petersen. Men det er ikke helt uventet, det der sker her. Den lange dansker kæmper hårdt for at komme væk fra sidste pladsen, men det bliver ualmindeligt svært. Og her var det Lars King, der var vældig langt nede i banen og var ved at miste det hele, tror jeg, men når alligevel ind foran Kelly Moran. Snærkamp her mellem Lars King og Kelly Moran. Men nu ser det ud som om, at Lars King har fået tingene under kontrol. Jeg forudser, at der ingen point bliver til danskeren Bo Petersen, der nu taber yderligere ned bagved. Sean Moran. Ej, lige her nede bagved gætter til, at Bo Petersen forsøger at kæmpe sig op og få et enkelt point, og jeg tror, det lykkes for ham. Læg mærke til, hvem der kommer ind som nummer 3. Først er det Lars King, så er det Kelly Moran, og så bliver det Bo Petersen med et enkelt point. Godt klaret, at danskeren fra næsten nåbløs fjerde position at komme op og vinde et enkelt point. Og her i 7. heat har vi ikke færre end 3 heatvindere indtil nu. Det er Simon Wick fra England, der kører med rød hjelmfarve. Og det er Mitch Scherer fra New Zealand, og det er Hans Nielsen fra Danmark. Hans Nielsen, som de skal se med gul hjelmfarve denne gang. Her er det Simon Wick, den enlige englænder. Altså 3 kører med maksimum point indtil nu, altså 3 gange vundet heat. Og den eneste, der er uden point, og som er med her, det er Václav Werner fra Tjekkoslovakiet på bane 2. Han har den blå hjelmfarve. Ham har de her, og det må være Bax, der skulle op mod 3 heatvindere på dette tidspunkt. Velvidende, at han næppe får det eneste point her. Men vi skal glæde os over Hans Nielsen, som jo kørte et virkelig godt første heat. Og her, hvor han ligger måske i den vanskeligste startposition, skal det vise sig, om han har tunet grejet rigtigt. I hvert fald er det altid vanskeligt at skulle fra fjerde positioner ind og ramme
på inderkredsen. Lad os se, hvordan han går fra start. Jeg tror, han kommer bedst fra start. Han er virkelig fremragende starter. Han er sat op i dag, kan man mærke. Jeg tror, det måske, at det for ham har hjulpet vældig meget, at Erik Gunnarsen på forhånd er blevet udskrevet til favorit. Nu har han deltid kunne gå sådan ligesom at lune sig lidt. Og noget tyder i hvert fald på, at han, ja, han har gode chancer her. Klart foran de tre øvrige på andenpladsen. I øjeblikket er det Mitchell fra New Zealand, og på tredjepladsen er det Simon Wick fra England. Men prøv at se det ligesom om hans øreafstanden. Han kører virkelig glimrende. God teknik. Han sidder jo skønt på en motorcykel. Og nu kan jeg garantere for, at der er rødt hvidt på tilskuerpladserne. Se der, han kan da tillade sig lige at stejle lidt. Ej, hvor han kører godt i dag, Hans Nielsen. Og så skal han ud på sidste omgang nu. Fortsat Hans Nielsen foran Mitchell. Til Simon Wick. Og bestemt langt ned til Cykelklasselev Werner. Overlig en kørsel her er Hans Nielsen. Han i Oxford. Kaptajn for Oxford, og her tre sikre point her med maksimum point til Hans Nielsen. Flot, flot indsat af danskeren her. Helt afslappet. Iskold er han. Han kører godt i aften. Ottende heat blev overraskende vundet af vesttyskeren Karl Meyer, der fik 3 point sine 3 første. Foran Jan Andersson fra Sverige, der fik 2 point. Og sidste års verdensmester Egon Müller, der kun fik 1 point. Og dermed må man vist sige, at to af dem, der er nævnt som mulige favoritter til verdensmesterskabet, nemlig Jan Andersson og Egon Müller, er ude af billedet. Og efter 8 heat, og altså alle kører havde været til start 2 gange, var stillingen den, at kun 2 kører havde maksimum point. Det var Hans Nielsen, og det var Lance King. Erik Gunnarsen og Mitch Scherer havde hver 5 point, og Bo Petersen lå nede med 3 point. 9. heat. Ja, der vandt Sean Moran fra USA, og han havde jo overraskende nok kun 1 point indtil da, altså i alt 4 point, foran Simon Wick fra England, den enige englænder, der altså fik 2, og dermed nået op på 6 point. Og så er vi her ved at gøre klar til 10. heat, og i dette heat har vi Erik Gunnarsen med. Erik Gunnarsen, som har maksimum point. Ja, det fik jeg sagt hurtigt nok, for han har rent faktisk kun 5 point. 5 point til Erik Gunnarsen, det er jo rigtigt, fordi hans første heat, der blev det kun til 2 pinde, som vi siger. Men altså, 5 point har Erik Gunnarsen og ligger i en vældig god position. Og vi har Karl Meyer på bane 1 fra Vesttyskland, der altså har 3 point. Erik Gunnarsen på bane 2 med blå hjelmfarve. Vaclav Werner, Tjekkoslovakiet med hvid hjelmfarve. Han har endnu ingen point. Og så er det Bo Petersen fra Danmark, der har 3 point med den gule hjelmfarve. Altså Bo Petersen nærmest kameraet her. Og så er det nu, at Erik Gunnarsen skal bevise, eller i hvert fald skal få os til at tro på, at han stadigvæk kan nå helt til tops. Forløbig kan vi jo altså glæde os over, at Hans Nielsen har maksimum point, og altså Erik Gunnarsen sammenlagt 5 point. Og her er det med den røde hjelmfarve Karl Meyer, som er 27 år og tidligere har kørt i Birmingham. Han var verdensmester på sandbane i 82, men han havde VM-debut i Speedway sidste år, hvor han måtte nøjes med sin 9. plads. Men her var det med den blå hjelmfarve Erik Gunnarsen, der nok engang understregede, at han er en hurtig starter, når alt tasker sig for ham. Og se her, hvor de øvrige klumper sig og kæmpe om de næste placeringer. Erik Gunnarsen i hvert fald klart fra start, og det er foran Bo Petersen, der i øjeblikket ligger altså til 2 point. Og lad os se, der er stadigvæk et par omgange. Det er Vaclav Werner fra Tjekkoslovakiet på 3. pladsen, og sidst er der altså Karl Meyer fra Vesttyskland. Men foreløbig dobbelt dansk her i dette sine hit. Flot kørt af Erik Gunnarsen. Og nu gælder det i hvert fald om for Bo Petersen at sørge for, at de øvrige ikke kommer forbi, og det tror jeg ikke kan lade sig gøre. De ligger alt for langt tilbage, både Karl Meyer og Vaclav Werner. Nu kan jeg se, at Vaclav Werner har maskinproblemer nede bagved, så han er helt ude. Altså fortsat Erik Gunnarsen foran Bo Petersen. Strålende dansk kørsel her, og jeg tror ikke, at Bo Petersen skal op og genere Erik Gunnarsen, men det er også lige meget, det flasker sig virkelig godt for danskerne her i dette 10. heat.
Sådan, 3 point til Erik Gunnarsen, 2 point til Bo Petersen og 1 point til Karl Meyer fra Vesttyskland her i dette 10. heat. Og nu bliver det vel nok spændende at se og følge Erik Gunnarsen i den videre kamp her. Med maksimum her i billedet har de Hans Nielsen, 6 point har han fået indtil nu. Og det er det 11. heat, vi skal til nu, bliver afgørende, måske endda helt afgørende for, hvem der ender i toppen. I hvert fald er de to eneste ubesejrede med i dette heat. Det er foruden Hans Nielsen fra Danmark, og så er det Lance King fra USA på bane 4. Lance King med gul hjelmfarve, Hans Nielsen med hvid. Og på bane 2, Kai Niemi i Finland, der indtil nu har 2 point med den blå hjelmfarve. Og så sidste års verdensmester på bane 1, Egon Müller fra Vesttyskland. En stor skuffelse har han været i denne VM-finale, men jeg kan forsikre dem for, at ingen af speedway-kørerne her under ham noget som helst. Man siger, at det er en mand, som ikke dyrker speedway-sporten regelmæssigt. Han har intet vist siden sit verdensmesterskab sidste år. Så på en eller anden måde, måske er det ikke særlig pænt at sige det, men jeg ved, at de øvrige kører, de godter sig en anelse. Men altså, et meget spændende opgør, vi skal have her mellem Lance King med sin gule hjelmfarve og lige på banen ved siden af Hans Nielsen fra Danmark. De to er de eneste, som har maksimum 6 point. Lance King er jo kun 21 år, og på anbefaling af den dobbelte verdensmester Bruce Penhall, kører han i Crashly Heath i England. Det er hans anden VM-finale i sidste sæson, hvor det han nøjes med en 12. plads. Men følg nu kampen mellem disse to, og jeg tror, det er Hans Nielsen, der kommer bedst fra start. Hans Nielsen kommer bedst igennem første sving, og han presses i øjeblikket af Kai Niemi fra Finland, og lad os så se, hvad der sker. Her kommer Lance King, presser Niemi ud. Kan Lance King komme indenop? Ja, det kan han. Han sidder på førstepladsen nu, og Lance King på andenpladsen. Utrolig spændende første omgang, der var her. Men det ser ud som, Hans Nielsen har godt styr på det. Det er ligesom om, han tager afstand over på langsiden. Hans Nielsen, som jo kører på en Don Goddard-maskine. Øj, han kan se sig tilbage. Utrolig godt kørt af danskeren her. Han har jo sin personlige rådgiver, Olof Frimund Petersen, med her i Göteborg. Og de glæder sig i hvert fald sammen over dette her. Det er der ingen tvivl om, Hans Nielsen, der har gået lige så stille med tingene i den sidste tid, hvor Erik Gunnarsen ligesom har været det store danske navn. Han er på vej mod de næste 3 point. Kan han holde stilen her på sidste omgang? Det må ikke glippe, så erfaren en kører som Hans Nielsen, der har vundet alt, hvad der kan vindes, undtagen lige præcis en individuel VM-titel. Han skal holde her, og det gør han også. 3 point til Hans Nielsen, 2 point til Lance King, og på tredjepladsen Egon Müller med et enkelt point dermed er den tidligere verdensmester på 2 point, men altså max 9 point til Hans Nielsen fra Danmark i øjeblikket, og altså i den samlede stilling Lance King fra USA på en anden plads med 8 point. Flot kørt af Hans Nielsen. Og så er vi ved at gøre klar til 12. heat, og manden her med den blå hjelmfarve, ja, det er svenskeren Jan Andersson, som altså faktisk er ude af billedet. Med rød hjelmfarve på bane 1 er det Jiří Stanchil fra Tjekkoslovakiet, der indtil nu har 3 point. Jan Andersson har kun 2. Så er det Kelly Moran fra USA med hvid hjelmfarve på banen nummer 3. Han har 4 point indtil nu. Og med gul hjelmfarve Mitch Shearer fra New Zealand, 5 point. Og kan han vinde dette heat, ja, så kan han altså nå på omgangshøjde med i hvert fald Erik Gunnarsen, som jo har 8 point, og Lance King, der også har 8 point. Synd for Jan Andersson, som har satset voldsomt, blandt andet gået til en psykolog, der har hjulpet ham herop til dette verdensmesterskab, og det er klart, at svenskerne havde regnet med ham, men han er ude af billedet på dette tidspunkt. Til gengæld er altså Mitch Shearer stadigvæk et bud på en medalje. Mitch Shearer, som er 24 år, og nu skal vi se, om han kommer godt fra starten. Her er det Jan Andersson, der kommer bedst fra starten, og det er Kelly Moran fra USA med den hvide hjelmfarve, der kommer på andenpladsen, og så er det først Mitch Shearer på en tredjeplads. Men helt givet, der bliver hård kamp om det her, forsøger Mitch Shearer at gå ud og så få bid på langsiden. Det lykkes ikke denne omgang. Jan Andersson fortsat på en førsteplads, på andenpladsen stadigvæk Kelly Moran, USA. Måske lidt overraskende, at Mitch Shearer ikke fik en bedre start og kæmpede hårdere her. Nu er det ligesom om, at Jan Andersson og Kelly Moran øger afstanden ned til Mitch Shearer. Når kørerne kommer op til målet igen, så er der
et omgang tilbage, og det var altså Kelly Moran, der smed den hvide hjelmfarve. Der er altså oppe, nu er der en omgang tilbage, men han holder altså fortsat anden plads. De må ikke lade den forvirre af to blå hjelme. Det er stadigvæk Jan Andersen fra Sverige på førstepladsen, og det er Kelly Moran på andenpladsen, og på tredjepladsen fortsat Jiri Stanchel. Og til sidst altså, Jiri Stanchel på tredjepladsen var det selvfølgelig Michiro. Altså 3 point til Jan Andersen, 2 point til Kelly Moran fra USA, og 1 point til Michiro fra New Zealand. Og her er resultatet efter 12 heat, altså på førstepladsen Hans Nielsen fra Danmark med 9 point, på andenpladsen Erik Gunnarsen med 8, det samme har Lance King fra USA, og så kommer på fjerdepladsen Simon Wick fra England med 6 point, det samme har Mitch Shearer fra New Zealand og Kerry Moran fra USA. Trettende heat med Mitch Shearer på bane 1, på bane 2 er det Karl Meyer Vesttyskland, på bane 3 Lance King USA, og på bane 4 Billy Sanders fra Australien. Lance King i øjeblikket bedst af disse fire med sammenlagt 8 point, og kan altså komme på 11 point med en sejr her i 13. heat. Lance King, en meget stærk og veltrænet kører, som er godt motiveret i år. Han blev nummer 3 i interkontinentalfinalen tidligere i Vojens. Det er muligt, de husker det. Og ja, han er altså virkelig et godt bud på en medalje i dag, det må vi sige. Mitch Shearer fra New Zealand har måske skuffet en anelse. Kun 6 point indtil nu. Han var ellers anset for at være de absolute topfavoritter. Men her er det med den blå hjelmfarve overraskelsen. Karl Meyer fra Vesttyskland, der kommer bedst fra start. Karl Meyer, som jo bestemt ikke har samme resultater som sidste års verdensmester Egon Müller, har gjort det virkelig godt i dag, synes jeg. De 4 point, han har hentet indtil nu, er i hvert fald for speedway-eksperterne en stor, stor overraskelse. Han har tidligere kørt fra Birmingham, men har ikke haft stor succes i den engelske liga. Karl Meyer fortsat på en førsteplads foran Lance King med den hvide hjelmfarve, og på tredjepladsen med Shearer med den røde hjelm. Rimmerne kørsel af den 27-årige vesttysker. Og når man siger 27 år i dette game, så kan man forstå, at han er en ganske rutineret mand. Men her sker der ting og sager op i svinget før opløbstiden. Karl Meyer altså fortsat på førstepladsen, men var lige ved at tabe det. Nogle usikkerhed hos Lance King, der angriber vældig hårdt. Skal det lykkes ham at komme op? Han øjner jo virkelig en chance her for 3 point, og nu ser det ud til, at han presser det. Synes man, at han er forbi nu. Fantastisk kørt af Lance King her til sidst, som altså får de 3 point foran Karl Meyer fra Vesttyskland med 2 point, og så bliver det 1 point til Mitch Shearer. Bo Petersen med den røde hjelm, som de har her i billedet, gør sig klar til det 14. heat. I øjeblikket er situationen den, at han har 5 point på en del 7. plads. Her var det med den hvide hjelmfarve Egon Müller fra Vesttyskland, der tydeligvis har vanskeligheder, der kører det ind i ryttergården igen. Han er også med i dette heat, og jeg tror, han skifter maskine nu. Man har for længst sat alle kører under den såkaldte 2-minutters regel. Det er noget nyt, der er indført, at alle kørerne kommer under denne regel. Det vil sige, at man skal være klar ved startlinjen, inden der er gået 2 minutter, når en gul blinkende lampe sættes i gang. Før var det sådan, at man kunne gøre det over for et enkelt kører, nu er det altså over for alle. Men jeg kan se Egon Müller på vej ind på banen i øjeblikket, og her er så deltagerne i heat nummer 14. Altså på bane 1 med den røde hjelmfarve er det Bo Petersen fra Danmark. På bane 2 med den blå hjelmfarve Jiri Stanchel fra Tjekkoslovakiet. Og så skulle vi have Egon Müller fra Vesttyskland på bane 3 med den hvide hjelmfarve. Og med den gule er det Simon Wick fra England, der i øjeblikket har 6 point. Men hvad sker der her? Alle kørerne er på banen og gør sig klar nu. Nu er de 2 minutter også ved at være gået. Her er det Egon Müller oppe ved målstregen, og nu er det altså Bo Petersen med den røde, som skal over på bane 1, nærmest fodboldbanen, nærmest inderkredsen. Og så skulle kørerne være klar. Jeg kan se, starteren står dernede med udstrakte hænder.
Egon Müller må være en skuffet mand. Efter så forholdsvis ringe en indsats, han har ydet her i dag. Til gengæld er Simon Rigg med sine 6 point jo altså fortsat en medaljemulighed, om end det næsten skulle være utroligt, hvis nogle af disse kører kunne nå ikke sådan. 14. heat. Og det er Bo Petersen, der presses her af Simon Rigg. Simon Rigg på den første plads nu. Bo Petersen på anden pladsen. Disse to er allerede klar afstand ned til de øvrige. Men det er Simon Rigg, der fører. Simon Rigg, som jo er klubkammerat med Hans Nielsen i Oxford. 23 år er han. Kører på en Goddard-maskine. Han brækkede kravbenet denne sæson, er egentlig kommet strålende med, må man sige. Virkelig godt kørt her af Simon Rigg. Og så skal man så igen hæfte sig ved den kendsgerning, at det er første gang nogensinde, at englænderne ikke er repræsenteret i en VM-finale med mere end en enkelt mand. Men til gengæld så kan man jo så sige, at det forpligter jo, i hvert fald er det sådan, at en britisk kører alene her på udebane i en VM-finale vil køre livet ud af sig selv, næsten for at komme helt til top. Og meget tyder på, at han får 3 point her i dette heat, hvor han altså fører med klar afstand ned til Bo Petersen og med Egon Müller på en tredje plads. Ja, lige lang afstand mellem de 4 kører, og her altså 3 point til Simon Vig, 2 point til Bo Petersen, og så fik vi 1 point til Egon Müller. Virkelig godt kørt her af Simon Vig fra England. Og så er vi ved at gøre klar til 15. heat, det man kunne kalde heatet. For det er her, der er de to bedste danskere mødes. Hans Nielsen ligger på bane nummer 2, og på bane 4, og manden de har i billedet lige nu, lille Erik Gunnarsen. Modstanderne i dette heat, ja det er Petr Ondrasik fra Tjekkoslovakiet, der med rød hjelmfarve ligger på bane 1. Han har overraskende her vundet 2 VM-point, men er selvfølgelig uden chance for at blande sig i striden. Og så ligger, som jeg siger, Hans Nielsen med blå hjelmfarve på bane 2. På bane 3 er det Kelly Moran fra USA, der har hvid hjelmfarve. Og på bane 4 Erik Gunnarsen med 8 point og altså gul hjelmfarve. I øjeblikket er der kun Kelly Moran klar nede ved startsnorene. Det er Hans Nielsen, de har i billedet her. Og nu er det så ligesom om, ja, en alvorlig pegefinger om, hvor det hele ender, den får vi med garanti her. Det er jo en meget interessant situation, at Erik Gunnarsen ved dette stævne ligesom rådgives af Ole Olsen, hvor tidligere tredobbelte verdensmester. Og her har de netop Ole Olsen, der giver de sidste desinger, forsøger at opmuntre Erik Gunnarsen, den lille humørbombe, Smiling Gunther kalder englænderne ham. Han har jo kørt så strålende her i den sidste tid. Blandt andet var han op til en Speedway-gala her i Sverige. Han var både i Nordtøbing og i Stockholm og i Malmø, hvor han vandt det hele. Og det er kun 14 dage før denne VM-finale. Og her er altså opstillingen i 15. heat. Alle kørende under den såkaldte 2-minutters-regel. Den gule lampe lyser, og nu bliver kørende kaldt frem. Altså på bane 1, Petr Ondrasik med den røde hjelmfarve. 32 år er han, og så med blå hjelmfarve Hans Nielsen og Kelly Moran har de her med den hvide, og så Erik Gunnarsen skulle vi have heroppe på bane 4, allernærmest kameraet, her er han. Og nu skal det så vise sig, om det med, at disse to danskere er de hurtigste starter i hele dette felt, det holder stik. Lad os da håbe det, og lad os frem for alt håbe, at de ikke kommer til at ødelægge noget for hinanden. Det kan jo meget vel ske, men jeg lover, ingen af dem vil forære den anden noget. Og så er vi klar, starteren. Ej, der er Hey Ondrasik, der rækker hånden i vejret. Han er ikke klar. Hvad sker der derovre? Og her kører så de 3 øvrige. Og hvem kommer bedst fra start? Det var Erik Gunnarsen, der fik presset sig foran Hans Nielsen. Og se, nej, en forrygende fejl. En forrygende fejl. Det er Erik Gunnarsen, der får presset sig op. Og det er med Kelly Moran på anden pladsen i øjeblikket, og det er med Hans Nielsen på tredje pladsen. Ej, det er ikke en start. Det var da utroligt. Og se, hvor Erik Gunnarsen tordner derudad. Ej, det må være ærgerligt for Hans Nielsen, det her, at han ligesom tabte følingen. Utrolig spændende, hvad der skete deroppe i det andet sving. Men i hvert fald, Erik Gunnarsen flyvende i øjeblikket, og altså
nu med maksimum point. Her kan han altså gå helt op. Men kunne det dog lykkes Hans Nielsen at arbejde sig længere op? Og der er Hans Nielsen i vanskelighederne i dag ved, han er ved at lave en udskridning. Klar føring til Erik Gunnarsen. Kan Kelly Moran nå at presse ham? Der er en omgang tilbage. Kelly Moran kæmper på lige løsbåndet op til Erik Gunnarsen, men jeg tror, at Erik kan afvise ham denne gang. Nu bider han tænderne sammen. Nu er det ned ad langsiden. Så er der de to sidste kurver op mod målet. Sidste 100 meter. Erik Gunnarsen, 3 point. Han når det. Kelly Moran, 2 point og 1 point til Hans Nielsen. Ja, det må vel siges at være et uhyre spændende hit. Ja, ja. Godt kørt, siger Kelly Moran her til Erik Gunnarsen. Og det var det. Vilde mig også. I hvor var det utroligt koncentreret. Og nu er altså Erik Gunnarsen oppe med i alt 11 point. Flot kørt. Og her bliver der puslet om Erik. Det var virkelig godt kørt. Man havde jo set frem til netop dette hit. Og her kommer Ole Olsen hen og siger godt skuldre til sin elev. Ja, ja. Guldchancen er ikke tabt. Bestemt ikke. Og her følger vi Erik Gunnarsen og Ole Olsen over i depotet, hvor jo de tre maskiner, som Erik Gunnarsen har, står over. Og her kommer vi så fra starten. Prøv nu at se her, hvad det er, der sker. Se. Både Hans Nielsen og Erik Gunnarsen ligesom stejler lidt. De har deres forhjul en lille smule op fra centersbanen. Og her presser Erik sig. Ej, hvor er det hårdt. Nej, hvor er det tæt kørt. Og han kan simpelthen ikke afvise der. Nej, hvor er det utroligt. Jeg tror virkelig, de rammer hinanden, men altså, der må være jern imellem, og der er intet ulovligt i dette her, er jeg sikker på. Men en utrolig spændende anden kurve, der er hernede. Det er godt på det første hjørne, og her på det andet. Ej, fantastisk kører her. Kelly Moran også. Men se så her, de er altså her, hvor det hele faktisk bliver afgjort. Nu kommer Erik Gunnarsen op igen, Corey Kelly Moran på anden pladsen. Og så altså Hans Nielsen på tredje pladsen. Og se her, hvor Erik må fortælle om dette hit. Utrolig godt hit. Og vi er nået til 18. hit. Og med nummer 9 er det Kai Niemi fra Finland, som ligger på bane 1 med den røde hjelmfarve. På bane 2 skal vi se Bo Petersen med den blå hjelm. Og på bane 3 skal vi se Mitch Scherer fra New Zealand med den hvide hjelm. Og på bane 4 Petr Ondrasik fra Tjekoslovakiet, som altså har den gule hjelmfarve. Bo Petersen og Mitch Scherer, ja, de deler i øjeblikket 6. pladsen med 7 point. Så skal en af dem hænge på. Lad os nu se. Der er jo stadig muligheder, må man sige. Men de begynder selvfølgelig at fortone sig noget. Men i hvert fald skal det blive interessant at følge dette opgør mellem Bo Petersen, den 26-årige dansker, og Mitch Scherer, den 24-årige New Zealander. Bo Petersen er jo efterhånden en rutineret mand i international speedway. Startede 78 i Hackney, og her gik så starten. Og hvordan har vi det så? Ja, det er i hvert fald ikke Bo Petersen, der når med frem. Det er med den hvide hjelm Mitch Scherer. Og i øjeblikket ligger Bo Petersen sidst. Mitch Scherer ligger forrest foran Petr Ondrasik fra Tjekoslovakiet. Og det er med Kai Niemi fra Finland på tredjepladsen. Men nu er det som om, nu er Bo Petersen på en tredjeplads. Han passerede Niemi hernede. Og nu ligger han altså i øjeblikket på tredjepladsen efter Petr Ondrasik. Skulle han nå op? Kan han nå op? Det er jo hyggeligt svært på denne bane og lave ret mange overhalinger. Stadigvæk Mitch Scherer på førstepladsen. Han debuterede i VM-finale sidste år, hvor han blev nummer 11. Det gjorde, at han tidligere rugbyspiller, men kom til England meget, meget ung. 15-16 år var han og begyndte at køre speedway, og nu ser det ud til, at Bo Petersen er kommet op på en anden plads. Et flot angreb, han har lavet her. Mitch Scherer på førstepladsen foran Bo Petersen. Der er i hvert fald point forud. Han når ikke op til første pladsen, kan han bevare anden plads. Det kan han lige akkurat. Mitch Scherer får 3 point. Bo Petersen fra Danmark får
2 point, og Peter Ondrasik fra Tjekoslovakiet får 1 point, og når dermed op på 3 VM-point, og det er ganske flot af denne tjekke. Men altså her, vinder af 18 Heat, Mitch Scherer fra New Zealand. Point. 19. heat med Hans Nielsen, som de har her i billedet. Han har 10 point og skal ud i sit sidste heat, kan altså maksimalt nå 13 point. Et uhyre vigtigt 19. heat, og endnu mere uhyggeligt bliver det lidt senere i 20. heat, hvor Erik Gundersen og Lance King mødes, de her begge 11. Her gælder det altså 19. heat. Og Hans Nielsen med den røde hjelmfarve, altså på bane 1. Så er det Vesttysklands Karl Mayer med 6 point indtil nu, der har den blå hjelm på bane 2. Det er Jiří Stanchel fra Tjekoslovakiet med den hvide hjelm, kun 1 point. Og så er det Sean Moran fra USA med den gule hjelm på bane 4, der har 5 point. Nej, prøv at tænke situationen her. Lance King kan i 20. heat snyde danskerne totalt, men lad os da håbe i hvert fald, at Hans Nielsen her når op på det, han kan nå. Han har jo sat 2 point til i denne VM-finale, kan altså nå op på 13 point. Men som jeg vist nok sagde i starten af udsendelsen, så har det været sådan, at VM, eller vinder af VM-finalen, er blevet manden, der i hvert fald har scoret 14 point, sådan er det oftest blevet afgjort. Så altså, guld ligger det ikke til Hans Nielsen i øjeblikket, så skal det da gå helt galt for de øvrige i 20. heat, men skal han gøre sig håb om i hvert fald at blande sig helt i toppen, så skal der 3 point hjem nu. Om og ikke Hans Nielsen kunne gøre det, i hvert fald burde hverken Karl Mayer, Jiří Stanchel eller Sean Moran, men burde ikke være de helt store udfordringer netop her. Så er vi klar til starten, og lad os se med den røde hjelmfarve. Hans Nielsen kommer han bedst fra start. Det ser ud til det, og han kan afvise gerne, at man kommer for langt ud her. Og det er med Sean Moran, der forsøger sig, men jeg tror, Hans Nielsen klarer det. Det gør han, og på langsiden er han i hvert fald klart hurtigt. Hans maskine er absolut den bedste på langsiden. En tip-top trimmet John Gordon motor har han. Og se om ikke de 3 point, det Hans Nielsen er sikret her. Jeg tror, han når det top. Jeg tror, han kan holde det her. Altså Hans Nielsen på førstepladsen forløbig, og det er med Sean Moran på andenpladsen, og det er med Karl Mayer fra Vesttyskland på tredjepladsen. Og nu kan han kigge sig tilbage. Hans Nielsen, han har kontrol over situationen, og nu skal han dumme sig usigeligt for ikke at hælde disse 3 point hjem. Ingen ændring i stillingen. Hans Nielsen foran Sean Moran og Karl Mayer fra Vesttyskland på tredjepladsen. Sidste omgang, Hans Nielsen øger afstanden ned til de øvrige. De skal være sikre, de her 3 point. Han ved, han har kontrol over det hele, og han kan køre det hjem, og det gør han også. Og lad os så se, om ikke de 13 point kan holde i hvert fald op til en medalje af en eller anden slags. Godt, Hans Nielsen vinder og får 3 point her, og altså nu oppe på 13 point. Foran Sean Moran, der får 2 point, og med Karl Mayer fra Vesttyskland i dette heat på tredjepladsen, og altså 1 point sammen. Men flot kørt her, Hans Nielsen, der jo lige fra starten kørte overbevisende fra de øvrige og faktisk øgede her mod slutningen. Med den blå hjelm her i billedet er det Lance King fra USA. Vi skal ud i det 20. heat, og puh, her var det spændende. For her er jo danskeren Erik Gundersen, som har start nummer 5 med den røde hjelm. Han skal starte på bane 1, og altså lige ved siden af sin værste konkurrent, Lance King, i kampen om verdensmesterskabet. Det er helt afgjort, at det skal afgøres mellem disse to. Ja, det er jo selvfølgelig ikke afgjort, for på bane 3 har vi Simon Wick fra England, som har samlet sig 9 point, men vi er vel ude i teorien her. Må ikke det bliver Erik Gundersen eller Lance King. Et uhyggeligt spændende 20. hit, hvor vi kan konstatere, at Hans Nielsen i hvert fald ligger til en bronzemedalje, men vi kan jo risikere mange mystiske situationer. Man kan risikere Simon Wick op på 12, og man kan risikere omkørsel og hvad ved jeg. Men i hvert fald, som det ser ud i øjeblikket, har Erik Gundersen fra Danmark 11 point. Det samme har Lance King fra USA. Og lad os nu følge disse to enormt nøje. Det er mange år siden, at vi skal så langt hen i et mesterskabsstævne af denne art, før vi skal finde vinderen. Men altså, pragtfuldt, at spændingen er bevaret her til 20. heat. Øj, hvor er det spændende. Og tro mig, de 8.000 danskere, der omkranser banen her, er lige så spændte. De rejser sig op, og flagene svirer i luften. Nej, hvor bliver der råbt og skreget. Utrolig spændende.
Vinderen blandt disse to, altså hvis en af disse to vinder her i 20. hit, så er han verdensmester. Og lad os så se, ja, nummer to skal så i en, hvis det bliver Lance King eller Erik Gunnarsen på en anden plads, ja, så bliver der omkørsel med Hans Nielsen om sølvet, og det er jo en fantastisk spændende situation. Men lad os så håbe, at Erik Gunnarsen kan afgøre det hele selv. Starteren står klar dernede. Se nu. Speeder motorerne op. Og så er de klar. Og det er fantastisk. Erik Gunnarsen kommer klart bedst fra start. Nu er det så spændende om Lance King er den spider, han er. Lad os se, hvad der sker nede bagved. Det er uhyggeligt spændende øjeblik. Ligger der Lance King på en anden plads, men jeg tror, at Meiling Gunther klarer den. Han er i hvert fald 10-15-20 meter foran i øjeblikket. Vældig godt kører, kan han nu bevare roen. Ja, så er Erik Gunnarsen verdensmester. I øjeblikket stadigvæk Lance King på en anden plads, og han forsvinder vældig på lang tid. Så det var cyklen sejlet, men det er ikke det. Det handler om det. Det handler om at have kontakt med Sintersbanen her. Og jeg tror, Erik kan gøre det. Nej, hvor jeg dog. Under denne herlige 24-årige gutte, hvis han vinder. Utrolig godt kørt her. Han bevarer hovedkort, kan se sig tilbage. Lance King kan ikke nå ham. Jeg tror ikke på det, så skal der ske et sort uheld. Når vi kommer hen til målstregen lige om et øjeblik, så er der en omgang tilbage. Og Erik Gunnarsen har, så vidt jeg kan se, øget yderligere. Selvom Lance King øger og forsøger at komme op, så kan han ikke. Det bliver Erik Gunnarsen, der bliver verdensmester 1984 her på Nya Ullevi Stadion. Her kan han tæve ham. Nej, hvor er det fræk. Hvor er det fræk. Men 40-50 meter foran Erik Gunnarsen, verdensmester. Og i øjeblikket situationen er altså den, at der skal køres om sølvet, og det kan blive dansk sølv. Tænk dog, hvilken enestående situation. Nu er Erik Gunnarsen verdensmester. Sikke en glæde, og nu kan han tage Ole Olsen i hånden og sige tak for alle de gode råd, som den trænoppelte verdensmester har givet ham. Jeg har hørt, at Erik sagde, at han havde fået Oles lille sorte bog, hvor alle 20-stregerne og alle de gode tricks stod, som man skal benytte for at kunne vinde en VM-finale. Nu er drømmen opfyldt. Hvilken jubel, hvilken glæde. Erik Gunnarsen, den 24-årige esbjergenser og kaptajn for Kvartli Heath i den engelske liga, verdensmester 1984. Nej, hvor er det godt. Men hvor er det på den anden side også ulideligt spændende, at vi pludselig er i en situation, hvor der skal køres op om sølvet. Jeg mener, før verdensmesterskabet snakkede jeg med Erik Gunnarsen forleden dag, og så smilede han og sagde, ja, lad os nu håbe på tre danskere på sejrskammen, lad mig håbe på, at jeg kan komme på den midterste, for så bliver jeg for en gang skyld den højeste, og det er selvfølgelig morsomt sagt. Ingen havde vel egentlig troet på, at vi kunne nå så langt, men muligheden altså til stede nu, for at Hans Nielsen kan vinde sølv, det vil jo være helt enestående. Vi går klar til omkørselen om et øjeblik, men her er altså en helt, helt fantastisk glad verdensmester. Kan vi se hans start her? Det er her, hvor han virkelig demoraliserer Lance King. Se, hvor lynende hurtigt han kom ud. Og der blev han altså resten af dette løb. Fantastisk godt kørt af Erik Gunnarsen. Ja, efter jubelscenerne omkring Erik Gunnarsen og alt afgjort, så er det jo en fantastisk situation, at vi har en chance for endnu en medalje. Her med den røde hjelm, Hans Nielsen. Og noget kunne tyde på, som de står her, at han har vundet lodtrækningen. For han vælger i hvert fald her bane 2, og så skal hans modstander Lance King fra USA herop på bane 4. Og det ved jeg ikke, men man siger jo, at jo nærmere inderkredsen, jo bedre er det. Jeg er næsten overbevist om, at Hans må have vundet og har valgt bane 2, og tvinger dermed amerikaneren til at vælge bane 4. Men altså, om sølvmedaljen ved verdensmesterskaberne 1984, har vi så her 24-årige Hans Nielsen og 21-årige Lance King fra USA. Lance King, der lige ved at kunne være en trussel mod Erik Gunnarsen, men måske ikke var rutineret nok, måske ikke ville nok. Ja, han kan nu så trøste sig med, at bronzen er sikker. For nu skulle det nemlig ikke forbavs mig, om Hans i denne afgørende omkørsel er den bedste. Han burde i hvert fald være det. Og dette her er en lille smule nervekrig, tror jeg, og ikke ret meget andet. Men i hvert fald, Hans har de bedste kort her. Han bør kunne styre dette løb. Og så går start til omkørselen, og det er Hans, der med det samme er bedst fra start. Og lad os så se, om det skulle lykkes her. Det er jo aldrig sket før, at vi har haft to danskere så højt oppe i en VM-finale. I hvert fald ikke til guld og sølv. Men
Jeg synes, det ser godt ud. Han kører bedst. Han har det bedste overblik. Ingen tvivl om, at han er sat op. Jeg tror, han kan vinde det her. Det er jo sådan, at vi før har haft en sølvmedalje og en bronzemedalje. Det var i 1981 var det, da Ole Olsen vandt sølv. Og Tommy Knudsen fra Danmark vandt bronzen. Men her guldet hjemme til Jack Gunnarsen og Hans Nielsen godt på vej til sølvmedaljen. En enestående god situation for Dansk Speedway. Det er jo 6 år siden Ole Olsen vandt sit tredje og forløbet sidste verdensmesterskab. Det er ligesom om, at Danmark har manglet den individuelle titel, på trods af, at vi for eksempel er holdverdensmester, at vi har været parverdensmester osv. Det er denne finale, der tæller, og Erik Gunnarsen er altså verdensmester, og Hans Nielsen her ind til en sølvmedalje, en strålende præstation. Erik Gunnarsen nummer 1, Hans Nielsen nummer 2, Lance King USA nummer 3, en stor, stor aften her på Nye Ullevi Stadion for Dansk Speedway Sport. Jeg ved, at Hans Nielsen er noget ærgerlig over, at han ikke kom øverst. Der er en vældig rivalisering mellem Erik Gunnarsen og Hans Nielsen. Men når det nu skulle være, ja, så kunne han jo godt stikke armen i vejret og vise en smule jubel over det. I hvert fald, Erik Gunnarsen, en suveræn, en flot, flot, fortjent verdensmester, sikret i 20. hit. Og her sølv til Hans Nielsen og en anden plads efter omkørsel mod Lance King fra USA. Og her en glad, glad smilende Erik Gunnarsen, 24 år, verdensmester for første gang, og verdensmester helt overbevisende afgjort i 20. hit med 14 point. En meget, meget sikker og populær verdensmester her på Nye Ullevi, hvor 8.000 danske tilskuere i øjeblikket tiljubler ham. Flot, flot præstationen af den populære dansker. Han får altså lagekrans og blommor og pokalen nu, som tænker på, at han er verdensmestare. Han får også en pokal fra Göteborg. Og så er der pokaler og lagerbærkrans og det hele. Fritidsnämndens ordförande delar ut den. Og her på en anden plads, Hans Nielsen, Danmark, der vandt over Lance King i omkørselen og altså opnået 13 point plus 3 for sin sejr i omkørselen. Hans Nielsen er givetvis skuffet over, at det ikke er ham, der står øverst. Det havde han virkelig indstillet sig på, men i det 15. hit gik alting faktisk galt for ham, hvor han jo netop blev slået af Erik Gunnarsen og yderligere distanceret. Og her er det så en måske endnu mere skuffet Lance King, der havde muligheden for at nå helt til tops, men bare blev slået af 2 danskere i aften, der var klart bedre. Verdensmester 1984, Erik Gunnarsen. Dejligt at se Dannebrog på masterne 2 gange. Vinder foran Hans Nielsen og med Lance King Danmark på 3. pladsen. Og dermed, mine damer og herrer, så Og efter denne fuldstændig strålende hyldest, vil det da være helt skønt, hvis Danmarks Radios medarbejder kan få lov til at sige tillykke. Tillykke, Erik. Det var flot. Tak skal du have. Det var en helt fantastisk aften for mig i aften, og det er ikke rigtig sunket ind for mig endnu, at jeg har vundet VM i Speedway. Det,
Det er helt fantastisk. Det kommer en af dagen forhåbentlig. Det tror jeg, det gør. I første heat fik du kun 2 pinde. Ja, det var sådan, at vi har sat koblingen op lidt anderledes, end vi normalt gør. Og det gjorde, at den ligesom spandt lidt ud af starten for mig. Og det gjorde, jeg var ikke med først ned i svinget. Men det fik vi rettet til næste heat. Og fik skiftet gearinger lidt. Var du bange på det tidspunkt? Nej, det var jeg ikke. Og selvfølgelig, når man kommer ind fra en anden plads, du ved, i en VM-finale, det er rart at lægge ud med en førsteplads for selvtilliden, men altså, så ved jeg, holde hovedet koldt og gik ud og vandt de næste 4 heat, og det gik jo bare. Det helt afgørende her bliver sådan set 15. heat. Ja, der ved jeg, at hvis jeg skal stadigvæk have chancen for at vinde det, og så skal jeg ud og slå Hans og Kelly og dem, og det vidste, at det ville være svært ud for firen, så jeg koncentrerede mig virkelig stærkt og gik ud og gjorde det. Og der var trafik i første sving, men altså, det skete for mig i aften, og det er en fantastisk fornemmelse. Det. Nu er det ikke for at hælde malurt i bæret, men jeg hørte på pressemødet bagefter, der blev talt meget om, at man fik lov til at gå lidt tæt på startsnoren og ordentligt købet og røre dem. Hvad var din fornemmelse? Altså, når man kører VM og således, så er det klart, at man har en masse nerver på. Man holder bag den her startsnor med bare et par få centimeter, og når man begynder at dreje op for omdrejningen på cyklen, så er det klart, så flytter de sig lidt fremad, fordi det er en tørkobling, vi kører med. Og dommeren havde nævnt for os i går til træningen, at han ville være meget, meget hård på starterne. Og jeg følte også, at han var hård, fordi selvom så der var 15-16 kører, der var alle sammen rørt snorene i løbet, der var det sådan, at der var ikke nogen, der fik nogen advarsler, fordi det havde Niels sagt, han ville have gjort, men altså, så skulle han have givet alle 16 advarsler. Og, men altså, sådan er det. Man kører ud, man laver starten, man skal vinde heatene for at blive verdensmester, og det føler. Og så er det bare lykkes. Ja, det er det. Nu kan man så spørge, hvad skal du bruge dit verdensmesterskab til? Vil du forsvare det her og være en god verdensmester i det kommende år? Det jeg altid har ønsket at få muligheden for. Jeg har lært en masse mennesker, Ole Olsen blandt andet, og Bruce Spanholt fra den tid, jeg først kom til England, og det er klart, at man kigger meget på en verdensmester, om hvordan han opfører sig, og hvordan han kører hans næste år, og det er klart, at jeg vil koncentrere mig meget hårdt om at være en af the great champions, som Ole, Ivan og Bruce og dem alle har været, og det er klart, det glæder jeg mig til. Flot. Tillykke med det i hvert fald. Tak for det. Man kan ikke tillade sig at kondolere med en anden plads i et verdensmesterskab, for det er jo en enorm præstation, Hans, men jeg ved, du er skuffet. Ja, det er klart, altså, efter midt i løbet, at man ved, at man har en stor chance for at blive verdensmester. Og at man så efterløbet kun er blevet 2 år, så er det klart, at som en skuffe, det er, som Ivan han lige sagde til mig inden præsentationen, eller efter, at han har været 2 år mange gange, og det er noget af det værste, man kan blive, og det fandt jeg altså ud af det. Men altså, stadigvæk, det er godt, vi får en verdensmester i Danmark, det er helt sikkert, og jeg siger, det lykke til Erik, det er jo stærkt, og jeg håber, han kan få en masse glæde ud af det